Jeg tror, de fleste af os kender til det her med at have nogle ritualer, som på en eller anden måde giver os noget ro, noget tryghed i livet. Altså jeg tænker på helt almindelige menneskelige ritualer, som kan ligesom give os et indtryk af, at her er det trygt at være her. Her føler jeg det, som om jeg er hjemme. Det kan være putteritual om aftenen, at man lige skal læse en godnathistorie, bede en aftenbøn. Det kan være, at hver jul så mødes jeg med familien, og der skal vi helst spise lige præcis det samme hver gang, for det er det, der giver ligesom roen, det er det, der giver fornemmelsen af, at nu er det godt at være her. Eller det kan være fredagsslik, fredag aften osv. Altså nogle ritualer, der på en eller anden måde gør, at her er det rart at være. Her er det dejligt, her er der nærvær, her er der varme. Sådan er nadvåren lidt blevet for mig nogle gange. Altså, det er virkelig rart. Jeg elsker, når det er nadvår. Jeg elsker at komme til alt os og modtage Jesu læme og blod, være sammen med andre kristne. Det giver sådan en ro, og man har tid til refleksion. Og det er fint. Det er super, at det er på den måde. Men nogle gange, så kan nogle af de her ritualer, som er gode kristne ritualer, blive til kun ritualer. Eller tomme ritualer. Altså det er som om, vi gør det bare fordi, at det plejer vi at gøre. Vi får sådan en god fornemmelse, når vi gør det. Så det må være godt nok. Men se, nogle af ritualerne, det er okay, det er på den her måde. Men de bibelske ritualer, den som Bibelen formaner os til at overholde, der er faktisk en mening med den. Der er et indhold i den. Der er en årsag til, at Gud siger, at hey, når I mødes, så skal I spise brød på den her måde, drikke vin på den her måde osv. Det er fordi, han har en gave til os i nadveren, og det er den, vi først og fremmest skal være opmærksomme på. Sagt på en anden måde, vi kan godt få glæde ud af nadveren som rent menneskeligt set, hvis vi ikke tænker på, hvad den indeholder, uden at ænse på, hvad det er, vi får givet. Så kan den sagtens give varme og tryghed. Men hvis vi hører efter, hvad det er, vi får, hold op, så får vi så meget mere. Det er lidt på samme måde med bønnen Fader vor. Disciplene kom til Jesus, og de spurgte ham, Mester, Johannes Døbers disciple, de har ligesom fået bønner for deres rabbi om, hvordan de skal bede, og farisæerne har deres bønner osv. Kan du ikke godt lære os at bede? Kan du ikke godt give os en bøn? Så siger han, jo, når I beder, så skal I bede sådan. Og så giver han den her enormt fantastiske bøn. Vor far, som er i himlen. Og så videre. Og selvom den her bøn er måske den største bøn af dem alle, og er så fantastisk, så må jeg blankt erkende, at ofte, når jeg har bedt den, så har den kun været ord for mig. Og der, hvor det blev mest alvorligt for mig, måske jeg har fortalt det før, jeg har det sådan med fadervor, at jeg kan simpelthen ikke lægge mig til at sove om aftenen, før jeg har bedt fadervor. Jeg kan simpelthen ikke falde i søvn. Sådan er min hjerne blevet kodet, fordi jeg er så vant til at bede den bøn. Hvis ikke jeg siger fadervor, skal jeg ikke falde i søvn. Og en aften, der var jeg rigtig træt, og jeg lagde mig til at sove, og jeg tænkte, jeg kan ikke falde i søvn, jeg er så træt. Jeg har glemt at bede til Gud. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Sådan fortsatte jeg, indtil jeg kom til 40, før det gik op for mig. Det er slet ikke fader, hvor jeg beder. Jeg tæller bare. Og der har jeg simpelthen bare talt helt op til 40. Før det forsker, det Gud, der havde mening med, at han lod mig tælle til 40, for ligesom at vise mig et eller andet. Men altså, det var så tomt for mig. Det var kun et rent tomt ritual. Tænk sig, sådan en fantastisk bøn var kun blevet til ritual for mig. Efter den aften, der begyndte jeg at prøve at lave visualisering og alt muligt for at holde fast i, jeg skal ikke gå glip af den her gave, som fadervor er. Så jeg ser for mig, når jeg beder fadervor, så prøver jeg at se et eller andet sted, Gud er der for mig. Du, som er i himlen, prøv ligesom at se det for mig, for at sikre mig. Det her vil jeg simpelthen ikke gå glip af. Og det er lidt der, vi skal hen i forhold til nadveren i dag. Vi skal prøve at se, hvad er det for en gave, som han rækker os i nadveren? Hvorfor er det, vi er til alters? Hvorfor er det, vi har nadver? Det er nogle af de ting, vi skal prøve at stanse ved. Men vi gør det sådan, at vi ikke læser hele evangelieteksten ud i ét. Du tager det bare på, og så følger jeg bare sådan cirka med, hvor jeg er henne. Og så tager vi det i bidder, så vi behøver ikke at rejse, hvis vi læser, for så bliver det virkelig meget op og ned. Men vi beder lige en bøn, inden vi læser teksten. Far i himlen, vil du åbne den her tekst, ligesom den sidste tekst, for os og tale ind i vores liv. For vi ønsker
Vi er glade for at komme i kirke, og det er skønt med de her ritualer, men vi ønsker at bede dig om, at det ikke kun må være ritualer for os, men det netop må være indhold, at vi netop må stanse ved, hvad er det egentlig, vi får givet her? Herre, hjælp os at tage imod de gaver, du rækker os med åbne hjerter, sådan som du ønsker det. I dit navn, Jesus. Amen. Lad os lige bare sige nogle få ord om den tekst, vi læste før. Den fra 2. Mosebog, kapitel 12, vers 1-11. Her havde vi den første påske, den første påskemåltid, vi nogensinde hører om. Det er Moses, der har været i gang med at overtale farao om at sætte israelitterne fri, så de kan komme hjem til det land, som Gud havde lovet dem og deres efterkommere. Og farao har gentagne gange, nogle gange har sagt ja, men så har han sagt nej igen og fortrudt det, han har sagt. Og derfor har Gud sendt plager over Egypten. Og den sidste plage, det var den værste af dem alle sammen, hvor hele Egypten oplevede, at i hver eneste husstand, der ville den første fødte dø. I hver eneste husstand i hele Egypten, der er døde mennesker i hvert hus. Den ældste, den første fødte i hvert hus, døde simpelthen. En frygtelig, frygtelig straf. Og der sagde Gud til israelitterne, I bor jo også i Egypten, men der er en måde at undgå den her straf, og det er ved at tro på mig. Og hvad skal I gøre? Så kommer den her formaning omkring påsken. I skal for eksempel tage et lam, og så skal I tage blodet fra lammet. Blodet. Blodet fra lammet skal I smøre på dørstolpen. For det så, når min dødsengel går forbi, så ser han, der har blodet allerede flyttet. Der har døden allerede været, så de går fri. Derfor går dødsenglen forbi. Det er det, som Pesach, påske, betyder. Forbigang. Døden går forbi det hus. Så det er i hvert fald noget af det, vi skal have ud af den første påske her. At blodet har betydning. Blodet for offeret. Og det betyder, at døden går forbi. Så kunne jeg også godt tænke mig, at vi lige ganske kort reflekterer over det her med, da Gud taler til Aron og Moses og fortæller dem, hvordan den her påske skal være, så starter med at sige, at det skal være, at den her måned, som vi er i nu, det er måneden Nisan, det skal være jeres nytårsmåned. Du starter noget helt nyt. Helt nyt begynder nu. Og så på den 10. dag i den her måned, der skal I tage et gedekid eller et lam. Det skal være et lydfrit, et godt lam. Sådan et, man virkelig ville vente med, og så slagte, når det virkelig var godt, og så servere det for fine gæster. Sådan et lam eller gedekid skal I tage. Og så skal I være sammen med det her. 4 dage. Børnene skal lære det at kende, altså det er sådan lidt makabert. Og så 4 dage efter, på den 14. dag, så skal I slagte det. Og det er der, I skal tage blodet og smør på dørstolperne. Men altså, det er nytårsmåned. Det er noget helt nyt, der går i gang nu. Et nyt år går i gang med påsken. Det er der, sådan starter det. Og så det sidste, jeg gerne vil have frem, var den første påskemåltid. Det er, at når I så spiser, så skal I spise i al hast. Kødet skal steges, det skal ikke spises råt, det skal ikke koges, I skal bare stege det, og det hele skal bare steges. Og så skal I skynde jer at spise det, og samtidig med at I spiser, så skal I have bundet kjortlen op, så I er parat til at løbe, så I er parat til at spæne afsted. I skal gøre det hurtigt, og I skal være klar til at gå, hvad et øjeblik der skal være. Og så når I er færdige, og hvis der er rester, så skal det brændes op. Der skal ikke efterlades noget. Og så afsted. Det der er pointen. Det er nytår. Noget helt nyt går i gang. Blodet er ufattelig væsentligt. Det der, der gør, at døden går forbi. Og så skal I være klar til at gå videre og klar til et helt nyt liv. Noget helt nyt. Yes, så er vi den første påske. Lad os så prøve at se på evangelieteksten. Vi læser en bid af teksten ad gangen. Den første dag under de usyrede brødets fest kom disciplene hen til Jesus og spurgte, hvor vil du have, at vi skal forberede påskemåltid for dig? Han svarede, gå ind til byen, til den og den, og sig til ham, mesteren siger, min time er nær, hos dig vil jeg holde påskemåltid sammen med mine disciple. Og disciplene gjorde, som Jesus havde pålagt dem, og forberedte påskemåltidet.
Det Jesus har gang i, det er lige præcis den her påskemåltid, vi hørte om i 2. Mosebog kapitel 12. Den vil han nu holde sammen med sin discipleflok. Nu vil han holde den her påskemåltid, ligesom de havde gjort dengang. Nu skal vi holde det. Gå så ind og bestil bord hos den og den, og der skal vi fejre påskemåltid. Nu skal vi huske, hvad det var, Gud gjorde for os dengang. Vi skal reflektere over, hvad betød det, at dødsenglen kom, og vi gik fri. Hvad betød det, dengang det skete, at Gud udfredede israelitterne fra slaveriet og førte dem igennem havet og ud i ørkenen og hen til det lovede land? Hvad betød det for os? Så skal vi spise påskelam, vi skal spise bitre frugter, og vi skal fejre den her fest i det her nye år. Og så skal vi gå i gang med noget helt nyt, et helt nyt liv. Jesus holder påskefest sammen med sine disciple. Det var helt almindeligt for jøderne, at man holdt påskefesten. Det er den nære familie, man holder sammen med, eller den lidt udvidede familie. Men det er altså den, man har en særlig relation til, at man holder påskemåltidet sammen med. Sådan er det også med en rabbiner og hans disciple på det her tidspunkt. Rabbineren er ikke bare sådan en, der går på arbejde kl. 8 om morgenen, og så tager han hjem igen kl. 16. Nej, rabbineren er en, som er en helt almindelig person i de her disciples liv. De lever sammen, de bor sammen, og disciplene lytter til hans undervisning, og de imiterer ham, og de følger ham, hvor han går hen. Også nu, når det er det her helt tætte samvær, de skal have i forbindelse med påsken, så er det helt naturligt, at de ikke går hver til sit hjem til deres familier, men de holder sammen, fordi disciplene holder sammen, de hører sammen. Og så holder de det her påskemåltid. Og også påskemåltid, selvom det er et ritual, som de har kendt, og som de har været en del af i lang tid, og de har altid fejret det hver eneste år, så fortæller Jesus dem noget helt nyt ind i det her måltid. Han indstifter nadveren. Da det blev aften, satte han sig til bords med de 12. Og mens de spiste, sagde han, sandelig siger jeg, en af jer vil forråde mig. Det er sådan, han indleder nadveren. En pudsig indledning. Nu skal vi være i gang med det her ritual, som giver den her varme og tryghed. Nu er det den her hjemlige, hyggelige følelse kommer. Ikke? Også lidt det samme som, når vi skal fejre juleaftens middag. Nu bliver det hyggeligt, ikke også? Og så lægger Jesus ud med at sige, en af jer vil forråde mig. Jesus, gider du ikke at lade være med at snakke om sådan noget lige nu? Kan du ikke vente til, vi har spist i hvert fald? En af jer vil forråde mig. Hvorfor lægger læremesteren rabbineren ud med sådan en udtalelse i forbindelse med sådan en væsentlig fest? Hvorfor er det, han ødelægger hyggen, ødelægger glæden med det her ufattelig alvorlige ord og den her bebrejdelse? En af jer vil forråde mig. Nogle siger, at det er for os i dag, for at vi skal huske, når vi fejrer nadver, så er alle og enhver velkommen til nadver. Nadverbordet er åbent for alle, også dem, som egentlig forråder Jesus. Også dem inviterer Jesus til nadveren. Jeg tror, det er læst for meget ind i teksten. Nadveren er selvfølgelig for alle, der vil tage imod det. Det er ikke det, jeg siger. Men jeg tror, at lige præcis den her tekst er læst for meget ind i det. Jeg tror, det er, at vi har den med her. Det er mere for at fortælle os om, hvad det er på vej til at ske nu. At Jesus forudsiger fremtiden, at Jesus skal dø, og måske give Judas en chance for at vende om. Måske give Judas en chance for at sige, okay, det er for galt det her, jeg kan ikke gøre det her. Måske. I hvert fald, så er Bibelen faktisk temmelig klar omkring, hvordan vi skal forholde os til nadveren. At man ikke bare kan komme til nadveren, bare fordi det er hyggeligt og dejligt, og det plejer vi at gøre. Der er faktisk nogle ret kraftige formaninger til nadveren. Prøv at høre, hvad Paulus siger i 1. Korintherbrev. 1. Korintherbrev, kapitel 11. Og vi læser lige en lidt længere tekst, når vi har Bibelen, så slår endelig op. 1. Korintherbrev, kapitel 11, fra vers 17. Og det er apostlen Paulus, der taler den her menighed, han er indstiftet. Nej, den her menighed, han er
han har påbegyndt. Men når jeg giver jer følgende formaning, har jeg ingen ros til jer. Jeres sammenkomster er nemlig ikke til gavn, men til skade. For det første hører jeg, at der er splittelser blandt jer, når I kommer sammen i menigheden. Og jeg tror, der er noget om det. Der må jo også være partier hos jer, så man kan se, hvem af jer, der er til at stole på. Når I kommer sammen, er det ikke Herrens måltid, I holder. For enhver tager straks for sig af sin egen mad, og en sulter, mens den anden drikker sig beruset. Kan I da ikke spise og drikke hjemme? Eller ringeagter I Guds menighed og bringer skam over dem, der ingenting har? Hvad skal jeg sige til jer? Skal jeg rose jer? Nej, for dette får I ingen ros. For jeg har modtaget fra Herren og også overleveret til jer, at Herren Jesus i den nat, da han blev forrådt, tog et brød, takkede og brød det og sagde, dette er mit legeme, som gives for jer. Gør dette til ihukommelse af mig. Lige så tog han også bæret efter måltidet og sagde, dette bæret er den nye pagt ved mit blod. Gør dette, hver gang I drikker det til ihukommelse af mig. For hver gang I spiser dette brød og drikker bæret, forkynder I Herrens død, indtil han kommer. Den, der spiser Herrens brød eller drikker hans bæger på en uværdig måde, forsynder sig derfor imod Herrens legeme og blod. En hver skal prøve sig selv, og så spiser brødet og drikker bæret. For den, der spiser og drikker uden at agte på legemet, spiser og drikker sig en dom til. En alvorlig formaning. Derfor kan vi ikke bare sige, for eksempel med den der forrådelsestekst omkring Judas, at alle kan bare komme til alters. Det er ikke det, Jesus siger. Yes, nadver, alterbord er åben for alle og enhver, der indser deres behov for det. Men der er faktisk nogen, som får at vide, at I skal ikke komme til alters. Hvem er det? Det er, når man ikke er klar til alteret. Det er, hvis man har synd i sit liv, som man ikke ønsker at bekende som synd. Det her handler ikke om, at vi har synd at kæmpe med. Det har vi alle sammen. Og nogle af os falder i den samme synd igen og igen og igen, og det gør vi her virkelig belastende, ikke også? Det er ikke det, det handler om. Men det handler om, hvis vi har en synd i vores liv, som vi godt ved, det er synd, men vi siger til Jesus, jeg synes simpelthen, du er så unfair, når det gælder det her synd, så det gider jeg slet ikke at blande dig ind i. Jeg skal nok være helhjertet, okay, 95% helhjertet kristen, men lige på det her område vil jeg ikke lukke dig ind. Det her vil jeg holde for mig selv. Se, hvis vi har det sådan, hvis det er ligesom områder af vores liv, der siger, at det her, det skal Gud slet ikke blande sig i, så skal vi ikke komme til alt os. For så spiser vi os en dom til. Og så er alterbordet ikke for os. Nadveren er faktisk kun for bekendende syndere. Hvad betyder det? Det betyder, at alterbordet er kun for dem, der indser, jeg kan ikke selv, og jeg har synd i mit liv, som jeg kæmper med, og som jeg har svært ved. Og jeg har sådan brug for Guds tilgivelse. Derfor bekender jeg min synd for ham og tager imod hans offer for mig. Fordi jeg har brug for tilgivelsen. Jeg indser, jeg har brug for tilgivelsen. Hvordan skal det så administreres? Jeg tror først og fremmest, det skal administreres af os, der kommer til alters. Jeg tror ikke for eksempel, at jeg skal gå ind, og så skal jeg gå og tjekke, hvor meget har du syndet, og hvor meget har du bekendt, eller hvor er du henne nu i dit trosliv. Jeg tror først og fremmest, det handler om, at vi hver især skal prøve os selv. Er vi klar til det her? Indser vi, at vi har brug for det her? Eller er vi fuldstændig ligeglade? Der var lige en formaning der. Hvorfor nu sådan et alvorsord, når det er så hyggeligt at være sammen? Det er lidt det, Jesus gør. De blev meget bedrøvet. Nå, yes. De blev meget bedrøvet og begyndte en efter en at spørge ham. Det er vel ikke mig, herre? Han svarede dem. Det er ham, der som med hånden dyppede i fadet sammen med mig, der vil forråde mig. Menneskesønnen går bort, som der står skrevet om ham. Men ved det menneske, som menneskesønnen forrådes af. Det var bedre for det menneske, om det aldrig var født. Judas, som forrådte ham, spurgte, det er vel ikke mig, rabbi? Han svarede ham, du sagde det selv. Men hvorfor, Jesus? Hvorfor siger du det?
En ting er, at han skaber den her utrygge stemning, den her tryggende stemning i forsamlingen, at en af jer vil forråde mig. Nu peger han pludselig fingre. Det ser ud, som om det kun Judas der farer den, men alligevel, helt personligt, Judas, du skal forråde mig. Hvorfor siger han det? Hvorfor komme frem med det nu, hvis det er sådan, det skal være? Jeg kan se to mulige årsager til det. Det ene, det er, at Jesus ønsker at vise os, som læser Bibelen i dag, og vise dem, disciplinerne dengang, at selv sådan en ondskab, selv sådan et mørke, selv sådan en lidelse, sådan en forræderi, kan Gud vende til noget godt, kan Gud bruge til noget godt, fordi Gud er almægtig og stor. Måske er det noget med det at gøre, eller handler det måske igen om Judas. Judas, jeg elsker dig, er det som Jesus siger. Judas, du har forrådt mig, jeg ved det. Du har en chance for at vende om. Det er ikke for sent. Judas, vend om. Judas, vend om. Mens de spiste, tog Jesus et brød, velsignede og brød dem, gav sin disciple det og sagde, tag det og spis det. Dette er mit legeme. Nu er de gået i gang med selve måltidet. Nu er det ikke kun indledningen længere. Nu er hyggen begyndt at sprede sig lidt, og de er, der falder lidt ro på. De går nok ikke og snakker så gevaldigt meget mere om, hvem er det nu, der skal få råd og så videre. Nu er det kommet i gang med måltidet. Og mens de er i gang og er begyndt at føle sig lidt hjemme igen og lidt tryg igen, så tager Jesus brødet der. Bryder det, giver sin disciple det og siger, tag det og spis det. Det er min krop. Det er mit legeme. En detalje, inden jeg går ind i selve det her. Oskar Skarsavne, en norsk teologiforsker, han siger, at på det her tidspunkt, Der fejrede jøderne, altså der havde været en stor jødisk vækkelse i de sidste mange år på det her tidspunkt, og jøderne de var nidkære efter at fejre de jødiske fester. Det betød ikke, at alle jøderne kunne vende tilbage til Jerusalem til påsken, som var en valfartsfest, for at fejre påsken der og for at ofre deres påskelam i templet, som man burde, men de fejrede alle sammen påsken stort set. Men dem, som var ude i diasporaen, det vil sige dem, der ikke kunne komme til Jerusalem, de kunne ikke ofre et gedekid eller et lam, fordi det skulle jo ofres i templet, hvis det skulle ofres. Så i stedet for at ofre et lam eller et gedekid, så blev brødet, som det spiste til måltidet, det her usyret brød, blev sådan symbolet på selve lammet. Det vil sige, når de spiste brødet, så var det for at huske det lam, som blev slagtet for dem. Så måske er det også noget af det, som disciplene sidder med. Selvom de er i Jerusalem, så har selv tanken om det her, siger Oskar Skarsavne, bredt sig også tilbage til, fra diasporan tilbage til Israel, tilbage til Jerusalem. Og på en eller anden måde, så selvom man spiser påskelam, så brødet stadigvæk har sådan et nærvær, en fornemmelse, et symbolsk betydning af også at være en del af lammet. Så når han nu tager brødet, og siger, at dette er mit legeme, så vil deres tanker på med det samme være kodet til at tænke tilbage på påskelammet. Påskelammet. Påskelammet, som skulle slagtes, og hvis blodet vi skulle tage og smøre på dørstolperne. Det er det, han taler om nu. Men han siger, dette er mit legeme. Det er min krop, I spiser, når I spiser det her. Og han tog et bæger, takkede, gav den det og sagde, drik alle her, dette er mit blod. Pagtens blod, som udgydes for mange til syndernes forladelse. De havde jo med blod at gøre i forvejen i påsken til påskemåltidet, ikke også? Det her blod, som de skulle tage fra lammet og smøre på dørstolperne og på overliggeren. Hvorfor? Så at dødsenglen gik, ligesom dødsenglen gik forbi der for mange tusinde år tilbage i Egypten. Sådan siger Jesus. Dødsenglen går i princippet stadigvæk rundt. Og vi mennesker, fordi vi er syndere, er alle sammen fortabte. Og vi kommer til at gå evigt fortabt, hvis ikke vi tager imod Jesus.
Men nu er Jesus død. Bliver han så dagen efter her. Nu er Jesus død for os. Og derfor så har vi også adgang til samme blod, som dækkede deres indgang til deres huse. Har vi adgang til sådan et blod, som dækker vores hjerter, som dækker vores liv. Nemlig Jesu blod, som blev udgydt for os. Og det er det blod, som vi drikker, når vi kommer til alters. Meningen er ikke, at vi skal tænke på, at det er blod, og det er menneskekød. Altså, det er ikke det, der ligger i det. Men det er påskelammets læme, og det er påskelammets blod. Vi drikker det. Det er der pointen. Jeg siger jer, fra nu af skal jeg ikke drikke af vintræets frugt, før end den dag, jeg drikker den som ny vin sammen med jer i min fars rige. Endnu en gang så siger Jesus til sin disciple, jeg skal snart dø. Jeg skal snart dø. Han siger det igen og igen og igen og igen, og disciplene fatter det ikke. Det er sidste gang, I kommer til at spise sammen med mig. Det er sidste gang, vi spiser påskemåltid sammen. Det er det, han siger til dem. Nu er det ved at være slut, nu lakket mod enden. Og da de havde sunget lovsang, gik de ud til Oliebjerget. Lovsangen her, det er salme 113 til salme 118 fra salmernes bog i Bibelen. Det er dem, som var de lovsange, de sang på det her tidspunkt. Og efter de har sunget dem, så tager de ud til Oliebjerget, hvor han ender med at blive forrådt af Judas og bliver fanget. Det her var den nytestamentlige tekst fra den nytestamentlige nadver, den nytestamentlige påske, som bliver forklaret for os. Hvad skal vi så tage med os, når vi tænker nadver? Vi har jo nadver, hver gang vi har gudstjeneste. Hvad betyder det for os? Jamen, det er da hyggeligt, og det er da dejligt, og det giver en følelse af tryghed, og det er helt fint. Lad det endelig blive det. Men der er mere i det. Det er den her fantastiske gave, og jeg tror, noget af det må vi gerne tage fra 2. Mosebog kapitel 12 om den første påske, og rigtig meget må vi tage fra den anden tekst. For det første, så kunne jeg godt tænke mig, at når vi kommer til nadver, så tænker vi, at det er noget nyt, der går i gang. Ligesom påsken, det er noget af det første, der sker på året. Det er det nye år sættes i gang 14 dage efter, at efter at året er gået i gang, så 14 dage efter, så er der påske. Nu starter noget helt nyt. Lad os også tænke det, når vi er til nadver. Nu sker der noget helt nyt. Der er noget nyt, der går i gang, og noget nyt begynder, for vi er renset fuldstændig rene. Og når vi har spist, så skal vi være klar til at løbe videre. Nu har vi forfølgt på. Nu skal vi i gang med hverdagen. Og så skal vi i gang med at tjene Gud, og vi skal være i gang med at proklamere evangeliet, og vi skal leve af ham, leve af nadveren i vores hverdag. Og så fra den nytestamentlige tekster, der tror jeg noget af det, vi i den grad skal tage med os, det er, at Jesus er virkelig til stede i nadveren. Han er til stede, fuldstændig, absolut til stede for os i nadveren. Ikke bare i tankerne, men virkelig der. Han er virkelig nærværende. Ikke for, at vi skal gå ture med ham, eller kysse ham, eller holde store fester på, at nu er Jesus særligt nær, men som påskelammet. Han er til stede for os som påskelam, som blev slagtet for, at vi kunne gå fri af døden, fri af fortabelsen. Sådan er han fuldstændig helt og aldeles til stede for os. Og så endelig det sidste, som er vigtigt at tage med os fra teksten, tror jeg, det er, ved blodet får vi fuld tilgivelse og fuld renselse. Fuld tilgivelse og fuld renselse. Jeg har prøvet at lave sådan en lille, nogle huskeord, så vi kan tage med os, når du går op til nadveren. Og det handler noget om at være klar. For det første, tre spørgsmål. Eller to spørgsmål og en konstatering. Første spørgsmål, som du skal stille dig selv, inden du går til nadver, det er, er jeg klar? Er jeg klar til at komme til alters? Har jeg bekendt min synd for ham? Indser jeg, at jeg har behov for det? Eller lever jeg et hyklerisk kristenliv, hvor jeg lader som om, at jeg er kristen nu, men så når hverdagen byder sig på, så rager det mig en papband. Er jeg klar?
Det er det første spørgsmål. Og se, du er klar, hvis du indser, at du har brug for det. Hvis du ser, at du er en sønder, som har brug for Guds nåde, så er du klar. Det er ikke, om du skal finde ud af, hvor from er du, hvor meget mener du det. Nej. Indser du, at du er en sønder, der har brug for hans nåde, så er du klar. Så det er det første spørgsmål. Er du klar? Næste spørgsmål. Er han klar? Altså, det første spørgsmål, er jeg klar? Det betyder, am I ready? Altså, klar på den måde, ikke også? Næste spørgsmål, er han klar? Altså, er han tydelig? Er han klar? Kan du se ham i nadveren? Kan du se, hvad det er, det betyder for dig? Tror du på, at han døde for dig? Tror du på, at når du kommer til alter, så er det faktisk påskelammets læme og blod, du drikker til din tilgivelse? Så gælder det dig. Wow. Er du klar? Er han klar? Og så det sidste, konstateringen. Han har klaret alt. Han har klaret alt. Han har forberedt vejen. Han har gjort alt. Du skal ikke først vise, hvor dygtig, hvor from og engageret du er. Hvis du indser, at du har behov for ham, hvis du ser, tror, at han er til stede for dig, så vid det her. Han har klaret alt. Vejen er åben for dig. Så hvad var de tre huskord? Er jeg klar? Er han klar? Han har klaret alt. Er jeg klar? Er han klar? Han har klaret alt. Amen. Vi vil bede sammen. Kære far i himlen, tak for nadveren. Tak for skærtorsdag. Tak for det, du indstiftede dengang for 2000 år siden. Tak fordi, at vi har ritualer, som giver os ro og tryghed og varme. Men hjælp os til ikke, når det er de her store, vigtige ting, hjælp os til, at de ikke bare bliver ritualer. Hjælp os til at se gaven, som du rækker os igennem det, så vi tager det til os og bruger det. I dit navn. Lad os rejse os og med apostlen til ønske hinanden. Hvor Herre Jesu Kristi nåde og Guds kærlighed og Helligåndens fællesskab må være med os alle. Amen.